Godmorgen alle sammen. I dag er det den 20. januar, det betyder, at jeg har fødselsdag. Vi er lige stået op for et par minutter siden, så... Så skal Freja lige se den der tablet, som hun sidder og spiller på den. Men jeg har fortalt, at hvad er det, der er ikke godt? Der er regler med den, ikke også, skat? Man må ikke spille hele tiden på den, vel? Men nu skal vi lige se, hvordan den fungerer og sådan noget. Men ja, jeg har fødselsdag i dag. Jeg har fået en masse fødselsdagshilsner på sms'er. Så tror jeg bare, vi skal slappe af i dag og lege og hygge. Os to, ikke også? Og så tror jeg muligvis, jeg har en pakke, jeg skal hen senere. Jeg ved ikke, om den kommer i dag. Det håber jeg lidt. Nå, men vi vil spille på den her. Så er vi på vej op til kiosken lige nu, for jeg fik lige en sms om, at jeg havde købt noget, som var kommet. Det skal op og hente nu. En, kan man vel sige, det er en fødselsdagsgave til mig selv. Vi er på vej derop nu, og så det ved jeg ikke, hvad vi skal bagefter. Jeg tror, vi skal gå op lige en lille tur, og så kan det være, så vi bliver træt, så kan vi komme hjem og sove til middag. Så skal jeg redigere imens. Og så har vi været oppe at handle. Jeg tænkte lige, at vi skulle lige så godt købe ind til aftensmad, nu når vi var der. 100% et eller andet, jeg har glemt til aftensmad, men det tror jeg ikke. Købt noget kylling, og så har jeg købt noget, sådan noget knorresauce. Det var meget sjovt, der begyndte at komme et knors, og så stod der, altså så var det gourmetsauce. Jeg ved ikke, om de koster mere, så, men altså det er jo stadig pulversauce. Og ikke lige frem, fordi der er særlig meget gourmet over det. Men vi var nede at handle nu til aftensmad og købe pomfritter og hele muligt vitten, så er vi klar til at rigtig få et festmåltid. Festmåltid i aften. Så er vi klar til at få et rigtig festmåltid. Jeg kan slet ikke snakke i dag. Så er vi klar til at få et rigtig festmåltid her i aften. Nu når det er fars fødselsdag. Men lad os komme hjem nu. Wow. Så! Ja, jeg kom hjem igen. Jeg vil sige, hvad det var, der var til. En gave, jeg havde købt til mig selv. Jeg har været ude og flot mig. Jeg har nemlig været ude og købe. Og så tænker jeg nok, det er Kasper, det køber man godt nok ikke til sig selv. For så meget. Ja, jeg har været ude og købe et 10 meter langt, netværkskabel. Prøv at se her, en unboxing. 10 meter, mand! Det er for, at det kan nå herinde fra stuen af. Der er et hul igennem væggen nemlig, og så ind til computeren, fordi nettet inde på værelset, det er rimelig dårligt. Jeg tror, det er noget med væggene at gøre. Men 10 meter kabel, det er da noget, en gave at give sig selv, hva'? Jeg er ligeglad med iPhone og sådan noget. Jeg skal have et 10 meter netværkskabel. Nå, hvor sat, mand! Er 10 meter, det er nok? Det der er problemet lige nu, det er, at kablet ikke vil komme helt igennem væggen. Det jeg gør nu, det er, at jeg tager noget stoltråd, så putter jeg rundt om ledningen. Prøv at proppe det igennem, for jeg tænker, at stoltråden kommer først igennem. Når den så kommer igennem, så kan jeg rive stoltråden, og så rive kablet ud. Man. Hvorfor er det så svært at få et kabel igennem en væg, mand? Den var i hvert fald lidt nemmere at lige skubbe ind igennem. Så... Nu stikker den ud her nu. Der er ikke en skide lys her, så jeg kan alligevel ikke vise jer det rigtigt. Stikker sgu igennem, mand, så er det bare, om den gider have det hele igennem nu. Jeg vender tilbage om et sekund. Okay, jeg skal lige holde en pause for det netværkskabel der. Fordi det virker ikke, og nu har jeg prøvet med mulige andre. Nu har jeg sådan fået den lige ved. Den er lige ved, jeg skal bare lige kunne få fat i den. Men det der hul i den modsatte side er lige lidt mindre. Så det er sådan, jeg kan ikke få fat i den. Så nu prøver jeg lige at holde en pause, og så kigger jeg på det, når Freja hun sover til middag. Eller der skal jeg egentlig holde et Skype med. Men ja, så må jeg kigge på den og Skype med derover. Nu kan jeg bare håbe på, at hun gider at sove til middag hende derovre. Det ser ikke sådan ud. Vrid! Så fik jeg det kabel i, så nu virker nettet. Eller det virkede også før, men nu er det hurtigere. Lækkert! Nu har vi lige holdt det der Skype-møde også og sådan noget, så... Og Freja, hun var lige da vi var færdige, så det passede perfekt. Nu skal jeg beholde sok på. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan få gemt det her kabel lidt væk, fordi det ser ikke så pænt ud nu. Men det er næsten at bare altså spilde arbejde, for jeg flytter alligevel her jo fra marts. 1. marts, så skal jeg flytte, så må lige høre min mor, hun kan overleve det, der ligger der.
i en måned. Jeg kan godt, men jeg ved ikke med hende den gamle jo. Men nu skal vi hygge, se noget tegnefilm og lege med noget Lego. Så vi ses om lidt igen. Så er vi på vej ned med skraldet. Det er så spændende at være på vej med skraldet. Ja, ja, ja. På vej med skraldet, det er jeg. Du kan kalde mig skraldemesteren, for jeg er altid på vej med skraldet til dig. Og jeg har selvfølgelig glemt, som jeg sagde, et eller andet op i kiosken. Og jeg har glemt at købe morgenmad. Så det skal jeg lige op og købe. Min mor, hun er lige kommet hjem, så hun holder lige øje med Freja imens. Fuck, hvor er det gaver. Skal jeg fandme bare have noget kok? Den er bare sjov, den er. Der er noget, jeg er lidt forbløffet over. I Odense. Jeg synes altid, jeg har problemer med at finde skraldespand der. Når jeg går ind i byen her, ude i sydøst, som min mor hun bor i her, der er en skraldespand lige her. Hvor det ikke giver mening. Men det giver mening, fordi at det giver mening. At det er altid der, hvor der ikke er en skraldespand, man skal bruge en skraldespand. Og så er der sat en her. Det er fucking genialt. Inde i Odense, der er der aldrig en skraldespand. Altså, jeg tror, man kan... Man kører med, at det er mig, der bare er fucking uheldig og aldrig kan finde en. Man synes, der er for lidt skraldespand rundt omkring. Bare i hele Danmark i det hele taget. Få nogle flere skraldespand op, mand, i stedet for, at der skal smides på jorden. Det er genialt, den her. Jeg elsker den her skraldespand. Jeg tror, jeg begynder at starte forhold med den. Jeg vil ikke andet godt at tage mig til. Nå, vi skal hjem nu. Det smager pis, den her sandwich. Der er koksmagning. Det smager ikke meget. Den koster 9 kroner, så en halv liter for det, det er fint nok. Den smager af det, det hedder. Lige puttet Freja, der faldt jeg skulle sælge søvn. Nu skal jeg lige vågne igen, så skal jeg til at redigere. Ej, der blev jeg da helt smadret af alt det. Nå, jeg sidder egentlig bare lige og redigerer lige nu. Klokken den er 9:30. Hold kæft, hvor blev jeg smadret af, jeg faldt i søvn. Jeg lagde mig bare i sengen, bare lige så hun kunne se. Nu er det tid til at sove, og så faldt jeg fucking. Jeg tror, jeg faldt i søvn før hende. Men jeg skal bare lige i gang igen. Så jeg vil sætte mig til at redigere nu, og så vil jeg gå i seng bagefter. Jeg har bare lige en lille... bøn til jer derude. Som jeg der har set med lang tid, I godt ved, at jeg sådan altid siger sådan, at på den her kanal her, så jeg går ikke så meget op i visninger og sådan noget. Men lige for tiden, der har jeg faktisk sådan, der er det faktisk gået mig på lidt, fordi at, jeg tror, de gange, hvor jeg har sagt de ting der, der er det fordi, at mine visninger enten har været det, som det hele tiden har været, eller så er de steget. Og så er man selvfølgelig ikke noget boks over. Men her på det sidste, der kan jeg se, at der er flere og flere, der sådan hopper fra i løbet af dagene og sådan noget. Jeg får stadig flere visninger, end jeg havde regnet med, før jeg begyndte at vlogge. For jeg kan godt huske, dengang jeg begyndte, hvad jeg egentlig regnede med. For der kiggede jeg på, hvor mange visninger sådan dem, der daily vloggede dengang fik, og det var ikke noget. Altså, jeg er stadig taknemmelig for alle dem, der ser med. Det er ikke det, det skal ikke forstås sådan. Jeg vil bare gerne vide, hvad er det, fordi jeg føler lidt selv, at jeg sådan er gået død i, hvad jeg vil vise jer, hvis I forstår. Altså sådan, jeg vil gerne vide, hvad I egentlig også gerne vil se. Fordi jeg kan jo sagtens gætte på, hvad det er, sådan, at folk gerne vil se. Jeg vil egentlig gerne vide, hvad det er, I vil se derude. Fordi at, hvad er det i min dag, I gerne vil se? Vil I gerne høre min mening om ting? Vil I bare gerne se? Altså fordi lige nu der føler jeg bare lidt af min video, det er bare mig, der...
tager bussen, og så det er egentlig bare det samme hver dag, jeg viser til jer. Så jeg vil gerne vide, hvad det I gerne vil høre noget om, hvad det I gerne vil se, hvad det I godt kan lide med vlog, hvis der er noget, I godt kan lide ved det, hvad det I ikke kan lide ved dem og sådan noget. Jeg vil gerne høre det hele. Så hvis I har noget, har I noget negativt, så skriv det. Jeg gider ikke at høre på, at jeg er bare kedelig at se på. Fordi det har ikke tid med video, eller det har noget med video at gøre, men det er ikke noget, altså det kan ikke bruge til noget. Jeg vil gerne vide, hvad det er, jeg kan gøre bedre, og hvad er det, jeg gør, som du godt kan lide. Så jeg vil bare gerne høre det hele, og det vil jeg virkelig, virkelig, virkelig være taknemmelig for, hvis du bare lige gad at bruge 2 minutter på lige at gå ned i kommentarfeltet og skrive. Det vil betyde alt for mig, fordi jeg vil gerne prøve at ændre nogle ting her på bloggen og sådan noget, fordi at som det er lige nu, så kan jeg lige så godt være ærlig, altså, der har jeg ikke så meget lyst til at daily vlog mere. Men nu, jeg tror de sidste par dage, der har jeg egentlig bare gjort det, fordi at det bare er blevet en rutine for mig at bare filme de ting, jeg gør og sådan noget, så jeg vil virkelig gerne, hvis jeg kan se, okay, det er det her, jeg kan godt gøre det her bedre og sådan noget, ved at tage det op til overvejelse selvfølgelig, og så, at det er ikke på grund af visninger, jeg ikke har lyst til et daily vlog, sådan mere, jeg har stadig ikke lyst til det. Lige nu, der har jeg bare ikke gnisten til det så meget, og det kan være, at jeg vil få det ved at se, hvad I har at skrive, også selvom det er negativt. I må gerne skrive negative ting, det gør slet ikke noget, så længe at det er konstruktivt også, så jeg kan bruge det til noget. Jeg tror, jeg vil slutte vloggen her for i dag. Jeg skal egentlig bare sidde og redigere, så vil jeg gå i seng. Jeg er 25 år nu. Jeg føler mig stadig som en på 19. Det kan vi snakke om i morgen. Det vil jeg faktisk gerne snakke om. Du er faktisk mere, jeg vil snakke om det i dag, men jeg røg lidt ud af det, der faldt i søvn. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Jeg elsker jer derude. Husk at komme ind igen i morgen og se med. Hej hej.